Så er der pakker og klar. Så vil vi en tur rundt om Fyn og Sjælland. Og så sover vi shelter hele vejen rundt. Jeg har jo lige fået regnen været sikker på et sovepose. Så er vi i Sunds. Vi vil lige ind og provontere lidt. Her i Rema 1000, så vi kan få noget at SP-ise. Jeg har ikke spist noget. Gør vi også. Nå, øj, de lå der, Paul. Ja. Så har vi lige været inde og få regntøj til de to våde. I sådan en dejlig solskinsvær, det er jo ikke til at forstå. Kan man filme sådan en? Ja, tryk på en knap.
Odense, hvor vi lige får en lille is. En lille pause. Og jeg er lige blevet færdig. Så er de tre på tur, der står der. Så er vi ved Fyns Hoved, og vi er ved at prøve at se, om vi kan finde en shelter deroppe et sted. Det må vi håbe, fordi der er det i hvert fald flot her. Det er helt ude på etap. Så fandt vi lejr for i aften. Et lille hyggeligt sted. Så kan vi godt skrue helt ned, for det er i hvert fald for tidligt at... Jeg er bare skruet ned for det. Det er i hvert fald for tidligt at lave det endnu. Hvorfor? Så kan vi smide det andet oveni. Ja, det kan vi da også. Jo, det er der ikke nok. Ja, jamen, det er der. Røg simpelthen ned, som... Det er langt for hende vandet. Nej, bare lige hernede. Vi ligger lige her 2 kilometer uden for Kerteminde. Dejlig shelterplads. Det er varmt, man også. Hvor langt er det?
Så er de fire typer klar til at dække ind, eller hvad vi kalder. Den står på den store gourmetret. Det er ingen den der. Ja, men så får du den. Der var garanteret næste ikke, var det? Nej, jeg tror ikke. Det tror jeg ikke. Der er klokken ved 10. Og vi skal have aftens kaffe. Ren guf. Når vi skal pakke motorcyklen igen og holde kæft på bøl. Så skal vi